Efter 14 dage i det smukke Spanien, der er jeg forelsket i alt, hvad der er spansk. Sangria, Lumumba og Manhattan, gin og tonic, Bloody Mary, gammeldansk. Selvfølgelig også mange kolde bajer. Alt var på en måde, som det plejer. Jeg elsker dans og god musik. Viva España. Og måneskin og romantik. Viva España. En ceramette på en balkon. Viva España. Og mad på ægte spansk facon. España, bolle fra bolle. Jeg har også været til et par grisefester. Fået masser af rigtig dejlig mad. Super burgergrupper, burger og pomfritter. Er der noget at sige til, at jeg var glad? På diskoteket har jeg danset hits. Alle skrålede med på ham og fedt. Jeg elsker dans og god musik. Viva España. Og måneskin og romantik. Viva España. En solnedgang fra min balkon. Viva España. Klokken den er 7:20, og vi har snart været op i en time. Og nu kan jeg høre, at vi skal gå de 22 kilometer. Okay. Vi har nu gået en halv time, og vi er på toppen, og jeg er flad. Det her, det er det, vi har gået, mor. Prøv lige at kigge en gang. Mor, det er ved at dø. Vi har nu gået i snart 3 timer, og vi har gået 4 kilometer. 5 kilometer, hører jeg. Jeg har allerede spist en myslibar. Nu spiser jeg en Marsbar. Og jeg har det rigtig, rigtig hårdt. Vi er lige kommet op på toppen. Prøv at kigge, mor. Sådan her ser det ud. Så nu har vi lige gået nedad. Og jeg har det så dårligt. Vi går i 2.500 meters højde, mor. Og jeg savner jer. Mor! Og jeg er sådan der. Vi har nu gået i lidt over 4 timer. Og vi har gået cirka 12 kilometer. Så vi er halvvejs. Så nu er det frokosttid. Smager godt. Smager mad. Vi er ret trætte. Og vi glæder os ikke til, at vi skal gå videre. Så har vi 5 kilometer tilbage. Og vi går lige nu midt på et bjerg i Frankrig. Uvejret er begyndt at komme. Spanien. Nej, vi er i Frankrig lige nu. Jeg tror stadig, vi er i Frankrig. Vi har i hvert fald tidligere været i Frankrig. Der går køer over det hele sammen med os. Det hedder en kalv. En kalv. Vi har det varmt. Og skyerne er begyndt at komme. 4-5 kilometer tilbage. Og så er lige nu. Der er nu et kvarter tilbage. Og vi er ved at være ret trætte. Jeg er ved at være ret træt. Vi kan snart ikke mere. Og så er det godt, at vi kun skal ud og gå 12 km i morgen. Men nu går det ret stejlt nedad. Så er vi kommet til Mollo. Nu skal vi bare finde hotellet, vi skal bo på, hvor vi kan få et veltrængt. Så er klokken 3:15, og Sille og Sille er som de første kommet til hotellet. Der skal vi bo i en nat, og vi glæder os til at komme ind og få et bad. Rigtig meget. Hej. Hej, hej. Klokken er nu 6:15, og vi har været i bad. Vi har fundet os godt til rette på hotellet. Vi nyder udsigten. Skyer. Vi er stadigvæk pisse overlegne over, at vi kom i mål 3:15, når alle de andre hold, overlegne over, at alle de andre hold, de først kom i mål klokken 7 om aftenen. Det er klokken så ikke nu. Vi har været i bad, og vi hygger på terrassen.
Og jeg vil gerne lige have lov til at have ret, hvis jeg siger, det sagde lige før. For det hedder ikke at være overlegen. Overlegen. Ja, lige præcis. Og det vi mener med det, det var bare, at vi er super, super stolte over at være her. Vi får først mad kl. 20:30, og Tine der er klokken. Vi ses. No me dejes sufrir.